Jeg spille start. Det her, det skal være en virkelig god video. Og jeg skal have Edgar op i max tier. Det her, det er den sjoveste. Ellers så skal jeg også spare andre ting for. Jeg skal også få omlægge de nye skoler. Det er virkelig sjovt, det her poster. Kød om jeg kan få ham helt op, Edgar. Jeg synes, det er en af mine yndlingsmåler, jeg har haft. Brawler. Det er bare fordi, på grund af, at han sidder højt op. Og han der. Det er en virkelig sjov video. Det her. YOLO! Woo! Yes, og snart på 13.000 vokaler. Det her kamp, det går så godt. Jeg skal have ham helt op. Måske skal jeg også Edgar lige op. Virkelig god Edgar. Dynamite. Det her, det er en virkelig god Dynamite næst yndlingsbrawler.